Shit, man, them talking rubbish, innit? Like, yeah, yeah, like, man, it got the blue note right here, man. Like, man, it got the blue note. Jeg er Kessie, ud af POC, Nørrebro. Det var Danmarks største grime-artist. Ej, det må jeg sige. Danmarks næste upcoming rapper. Ud af København. Det var standard. Ja, det hele startede med, at du ved, vi har været en gruppe drenge, som har været venner altid. Og så har vi altid haft en fælles interesse, som har været rapping. Og så har vi bare valgt at og sådan der begynder at rappe sammen, fordi vi alle sammen kunne sådan lige pludselig lige at skrive tekster. Så gjorde vi det. Og jeg har så startede med at rappe på engelsk, men efter lidt så begyndte jeg sådan at skifte over til dansk, sådan for cirka et år siden. Begyndte jeg at skifte over til dansk, fordi jeg ville prøve noget nyt og sådan at prøve at se, jeg hørte så mange danske rapper, bare tænkte de gjorde det dårligt, jeg godt kunne gøre det lige så godt i hvert fald, hvis ikke bedre. Og så jeg bare prøvede at skrive på dansk, du ved. Og så gået hen til grime, fordi du ved, det har bare synes været lidt mere sådan energisk og været lidt sjovere at prøve end bare at lyde som traditionel dansk rap, du ved, ikke? Det føles altid rart at have en stor boss og en stor hype i København. Også fordi det sker ikke så tit, at du ved, at rappere kommer, der kommer nye rapper, som får en stor boss på den måde. Og som bliver hypet sådan der, du ved. Så jeg synes, det føles rigtig, rigtig godt at have en stor hype og en stor boss. Og det er nice at vide, at der er så mange, der sådan der tjekker op for det og lytter til det og synes, det er fedt, du ved. Men, og det kan man hurtigt se på, at folk poster det på deres blogs, og folk skriver til mig, og folk lytter til det og sådan noget, ikke? Og det er altid rart at vide, at folk synes, det er fedt. Og der, på den måde synes jeg, det er nice at have en stor boss, en forholdsvis stor boss, du ved. Og så ser jeg også godt ud, ikke? Min yndlingsrapper igennem tiderne har været Big L. Jeg har altid været kæmpestor Big L og Gangstar fan, du ved. Og så sådan, efter jeg begyndte at høre grime, har det været meget sådan som Skepta og Wiley og Jamie og Indre Temps, som har været dem, der sådan der har været store for mig på grime-scenen, og dem jeg har set meget op til, ikke? Men ja, hiphop har altid været Big L, og sådan, har jeg også haft nyere tid, har jeg også haft sådan meget sådan som, jeg kan rigtig godt lide Future Wolfgang lige nu. Jeg kan godt lide, det var jeg rigtig godt lide, Wiz Khalifa, sådan nogen, der gør noget nyt og noget innovativt, og ikke lyder som de andre, du ved, ikke? Sådan noget kan jeg rigtig godt lide. Jeg har mange. Jeg kan rigtig, rigtig godt lide DJ Premier. Han har produceret noget rigtig fedt 90'er hiphop, og det også fordi han kan producere alt. Han har også lavet Christina Aguilera og sådan noget, så jeg synes, du ved, hans måde at producere på er rigtig fedt. Og selvfølgelig så er der Benny Jam, som er min all-time favorite producer, du ved, ikke? Han laver mit shit, og det, han synes, det gør han rigtig, rigtig godt at lave noget sindssygt. Og så har jeg nogle forskellige også herhjemmefra. Du ved, jeg kan rigtig godt lide Copenhagen, så en, der Jesper Vivid. Er rigtig, rigtig fed og du ved, pitcher. Hvis man bare alle dem, der gør deres ting og kan finde ud af at gøre det ordentligt, ikke? Og så kan jeg også, jeg kan rigtig godt lide den nye Stargate, der lavede Wiz Khalifa, både Black and Yellow og Roll Up. Fordi det bare lyder så, som Wiz Khalifa lyden, altså som hiphop lyden, men stadig poppet, ikke? Og det er også det, jeg prøver sådan at gøre med min, bare med grime. Grime er jo en genre fra England, som kommer af jungle og sådan, at folk begyndte at MC jungle og kommer helt tilbage fra Jamaica, hvor folk lavede sådan noget dancehall og sådan noget. Og så rykker de det over til noget lidt mere uptempo, så det er jo egentlig bare i princippet bare rap, mere uptempo med mere energi og med sådan lidt mere liv i, og det er lidt en anden måde at rap på, for du behøver ikke altid at være så seriøs, du kan godt være sådan der lidt mere lallet og lidt mere hype og sådan, du ved. Gå lidt mere mock og sådan noget, ikke? Og det synes jeg, det er sådan, jeg også bliver grebet af grime. Det er sådan, genren stammer jo fra England, og det vi så har prøvet at gøre, er at oversætte det til dansk, ikke? Altså at prøve at lave det på dansk og gøre det stort herhjemme. Ja, det er sådan det. Min lyddreng. I princippet er det jo egentlig bare, altså ligesom man i Danmark har, for danske rapper har nogle lidt whack, hedder det, sådan slangord. Sådan noget som shol og sådan noget. I princippet er det bare en shol, og du ved ikke, det er den MC, eller en der rapper eller laver lyd, altså på en eller anden måde, det kan være en DJ, det kan være en rapper, det kan være, det kan være, hvad hedder det, det kan være en hype man, det kan være alting, alle der laver noget på en scene.
Men hvis de laver det whack, så er du en lyddreng. Altså hvis du laver det godt, så er du en MC, og så er du rapper, så kan du finde ud af det. Men hvis du laver det whack, så er du en lyddreng, og så laver du din ting whack, du ved, så gør du det ikke godt. Så skal du steppe dit game op. Du ved, du er nødt til at blive lidt bedre til, hvad du gør. Så det er også derfor, jeg i princippet siger så mange ting om lyddrengen, som... Du ved, man hører mig aldrig sige noget positivt om en lyddreng, fordi det, der er ikke noget positivt ved en lyddreng, du ved. Oha, lige nu på min iPod hører jeg rigtig meget Odd Future Wolfgang. Jeg elsker sådan der Tyler, jeg elsker hele det der, du ved, det der, de har fået op og køre, ikke? Ellers så hører jeg rigtig meget Wiz også, og hører rigtig meget BOC selvfølgelig. Jeg hører alt, hvad de andre laver, fordi du ved, det er ikke altid, vi indspiller sammen. Så når jeg får sendt nogle ting fra de andre, så hører jeg rigtig meget det, og hører, hvad de laver, fordi det er det, sådan, der inspirerer mig, hvad de andre laver. Jeg hører rigtig meget J. Cole og Grime, du ved. Lige nu har der faktisk ikke rigtig været nogen så store Grime-udgivelser, men en JME, Skeptas lillebror, er lige kommet med et album, eller for lidt tid siden, og det hører jeg rigtig meget, det synes jeg også er rigtig, rigtig fedt. Og så selvfølgelig Sanders album kører også på repeat, det er hjernedødt, altså det overrasker mig helt sindssygt, det er et vildt album, så det var. Det, jeg føler, der kommer til at blow op i USA, er, jeg tror også nogen som, du tror det er svært at sige, hvem der kommer til at blow op, fordi også sådan noget med XXL freshman list og sådan noget, det tit rammer de rigtigt, men tit rammer de også forkert, du ved, og får, det er ligesom de artister, der bliver hypet op, det er ligesom om nogle gange, så laver de bare den der liste hver år, bare for at lave den. Så jeg synes, dem der blower op, det er dem, der allerede, altså sådan ligesom Wes, han var jo på sidste år, men han er jo først ved at blow ordentligt op nu. Så man kan sige, han blower op, jeg tror også sådan som Mac Miller også blower rigtig meget op, hele den der movement der, den måde at rappe på. Odd Future er allerede blowet op på en eller anden måde, ikke? De bliver jo helt sindssygt, de kommer til at blow så hjernedødt op. Ellers, ja, jeg tror faktisk, det er dem, der kommer til at blive sådan rigtig store, altså sådan, du ved, Eminem-agtig store, ikke? Ja, sådan noget Wiz og Odd Future og sådan ligesom, du ved, det er bare sådan nogle artister. Dem, der er for hele den der movement, der kommer til at blow rigtig meget op. Jeg tror også, sådan som Diggy Simmons, tror jeg faktisk også godt kan blow rigtig, rigtig meget op. Fordi folk bare synes, han er mega cute og så. Og i Danmark, så vil jeg sige, at selvfølgelig kommer jeg til at blow op, ikke? Standard. Så er resten af BOC forhåbentlig, kommer alle sammen til at blow op. Standard kommer til at blow rigtig, rigtig meget op, tror jeg. Jeg tror, han kommer til at blive kæmpestor. Så du ved, resten af BOC, selvfølgelig Månemændene og Christo kommer til at blow op også. Det skal I bare, når det kommer ud, det skal I høre, det bliver sindssygt også. Og så min sådan for BOC, som jeg glæder mig også rigtig meget til at høre. Jeg har hørt rimelig meget fra de andre. I har både hørt fra Semi og fra Kimbo har noget på YouTube, og mig og Chili har, og Benny har også. Men vi har også en, der hedder Kid Spoke. Hammerstad East, de kommer til at blive også, når det kommer til at ramme. De rapper på engelsk. Når det kommer ud, så det bliver også bare, så overtager vi, så har vi virkelig gjort alt. Så har vi også taget den engelske scene, du ved. Så det bliver også helt hjernedødt. Så det kommer til at blow helt op også, du ved. Men ellers ja, alle de der artister, som er mange af dem, som man kender også, du ved. Stanley kommer også til at blow op 100%. Det er også der kommer til at hele den her København ungdom, der kommer til at overtage hele landet nu, ikke? For altså, vi har jo alle sammen kendt hinanden, både Stanley og Sander og Beho og altså BOC, ikke? Og Christo og Månemændene. Vi har alle sammen kendt hinanden i mange år, så det er alle os, der kommer til at som en force at springe i luften. Altså, først og fremmest er jeg jo frisk på at arbejde med alle, der laver deres ting ordentligt. Alle, der gør det sådan godt. Alle, jeg har respekt for. Og så, du ved, som jeg lige har forklaret med, dem, jeg tror, der blower op. Så mange af dem, jeg tror, blower op, vil jeg rigtig gerne lave noget med. Så jeg ved, jeg altid gerne vil lave noget. Sådan noget som Sander, synes jeg er rigtig god, fordi han kan både rap og synge, ikke? Han vil være interessant at lave noget med. Christo har jeg lavet noget med, det bliver også helt vildt, og BOC har jeg selvfølgelig også haft. Men på en større front vil jeg også godt kunne tænke mig at lave sådan noget der med. Altså mange vil sikkert sige, det lyder sådan lidt underligt, at jeg siger det her, men du ved, jeg vil godt tænke mig at lave sådan noget med Nick & Jay, jeg vil godt tænke mig at lave sådan noget med Burhan og sådan nogle artister, der allerede er større, fordi de har lidt mere erfaring, og du ved, de ved sådan der, de kan også bare give mig en anden, end kun at være helt street og lave alt det der, ikke? Og lave noget mere kommercielt. Ja, så der er rigtig mange af de, du ved. Jeg vil bare gerne lave noget med alle, der kan finde ud af at lave deres ting ordentligt, ikke? Men selvfølgelig er det altid BOC først og fremmest, så jeg vil altid starte med at lave noget med dem til hver en tid, ikke? Så det er sådan, ja, der er mange, jeg gerne vil lave noget med. Altså, jeg elsker jo sådan noget som Ralph Lauren, det er bare, du ved. Hvis jeg kunne gå i Ralph Lauren, hvis jeg kunne sove i Ralph Lauren, ville jeg gøre det. Hvis jeg kunne ligge lige her i Ralph Lauren, ville jeg gøre det, ikke? Hvis jeg kunne have en Ralph Lauren badekåb på ude for hver dag, ville jeg gøre det, ikke? Fuck det. Ellers så
du ved, sko kan jeg rigtig, bare sådan i princippet rigtig godt lide Nike, så Jordans, det her helt, altså jeg har lyst til at ringe til Michael og sige, at jeg vil have et sponsorat lige nu, fordi det er bare fordi jeg er så vild, ikke, med Jordans, og så ellers bare sådan, du ved, der er faktisk rigtig mange brands, jeg rigtig godt kan lide for tiden, der er Screwed, du ved, som er min, det synes jeg også er det mest hjernedøde af København, jeg synes det er sådan en idé, der bare helt hjernedøde, du ved, også de laver det sygeste, også derfor jeg ser mig det på i videoen og sådan noget, fordi jeg bare sådan, du ved, det er sådan noget, jeg godt lide at represent brands, som er fra København, fordi det, jeg er også selv fra København, og du ved, det er dem, der støtter mig også, du ved, ikke? Og deres kollektion er også bare hjernedød, du ved, det er helt sindssygt. Og så ellers, du ved, så har jeg noget shit, som jeg ved ikke, om nogen af jer har lagt mærke til det, men på Kessie-logoet, så står der Hakai, og mange har spurgt sådan, hvad er Hakai, du ved, ikke? Men det er et tøjmærke fra min polske side af familien, såvel, som man kan sige, som Mia har lavet, og det er også helt, altså, det bliver helt forskruet, det bliver helt hjernet, det bliver, når det kommer op, ikke, det bliver helt sindssygt. Det kommer også til at være det, der laver Kessie-t-shirtsene, og det kommer til at være de Kessie-t-shirts, vi sælger på et eller andet tidspunkt og udgiver. Så det, Hakai bliver også helt sindssygt. Men jeg er også Cityfellas, også rigtig, rigtig fede ting, altså alle de her københavne ting. Så jeg vil tjekke op for Cityfellas og Screwed, og når Hakai kommer ud, så pfff, ikke du ved. Og så ring til Ralph Lauren og sige, at jeg skal have mit sponsorat i morgen, mand. Altså hvis jeg skulle sige nogle danske damer, jeg godt kunne tænke mig at ligge, ikke? Sådan der eye candy type shit, som danske damer. Så vil jeg rigtig gerne ramme de her store nogle, Anna David og Medina, og vi skal have fat i dem alle sammen, du ved, ikke? Hende der Christiane for 2900 Happiness, ikke? Altså, bare giv mig chancen, og så gør jeg det. Bare vent og se, at jeg får fat i dem alle sammen. Så bare ringe til mig, det er sådan der, det er ingenting, du ved, jeg er kun 18, men jeg er en moden unge herre, du ved. Meget moden, du ved. Opvokset, du ved, moden på gaden, ikke? Så giv mig et kald, så kan jeg være din slemme dreng og din søde fyr. Siger bare til. Ej, der er rigtig mange, ved, danske damer, jeg rigtig gerne vil lægge. Det var også en der standard, altså Ibi Støvring, hende vil jeg, du ved, jeg har set hende et par gange i byen, og du ved, jeg har aldrig rigtig haft mod til at gå op til hende, vel? Men hvis du ser det her Ibi, ikke? Så fang mig. Mm. Næste gang du ser mig, please kom op til mig. Ej, du ved, jeg kunne godt tænke mig at lave Ibi Støvring. Eller ikke lave, du ved, men du ved, være sammen med Ibi Støvring, ikke? Det var sej. Det var dejligt. Bare blive den største, der er overhovedet herhjemme. Største rapper. Største artist inden for alt. Altså ikke inden for alting, for jeg synes, artister, der laver for meget, hvor de prøver at være kunstnere, de skal bare for at gøre det. Jeg prøver bare at holde mig til, hvad jeg gør. Jeg vil være den største rapper hjemme. Den største personlighed, den største, du ved, stilikon. Du ved, alt sådan, som jeg godt kan lide at gå op i, ikke? Du ved, det er bare det, jeg vil, du ved, lave nogle forskellige ting med nogle forskellige mennesker. Komme op med nogle store mennesker, komme på Voice, komme på radiostationer. Alting. Blive den største af alle. Slim. Jeg regner med, at du ved, dropper mixtape her til sommer, hvor der kommer nogle forskellige numre på. Der kommer også til at være nogle af de gratis gamle numre, som man kan hente til gratis download. Udover det, så har jeg nogle møder med nogle store labels her de næste par dage. Så jeg har regner med, at jeg håber på at få noget singleværk ud til sommer også, eller sådan lige omkring sommer. For jeg sidder også og prøver at lave noget til sådan noget mere seriøst, noget radio noget. Det kommer stadig til at være dubstep og grime og shit. Ja, du ved, så har jeg også nogle shows, som jeg kommer til at spille. Jeg regner med at have noget i, jeg har noget i København snart, jeg har noget i Jylland, også i Aarhus. Og så har jeg nogle store opvarmninger for nogle store artister, der kommer og spiller her i København, nogle, som alle kender, som folk sikkert også kommer ind og ser. Det glæder mig til. Ah, hvad sker der? Husk også at følge mig på Twitter, at Kessie Slem Dreng ud i en, og følg op på Kessie-gruppen på Facebook. Jeg ved ikke, skal jeg spille en freestyle? Okay, jeg spiller en freestyle. Jeg er København, og alt hvad det indebærer, kender helt byen. Jeg har virkelig ingenting at lære, holder mig tro til byen. Slet ingen affærd, så de føler mig alle sammen. Og det er ikke så sært. Jeg har været her, siden jeg slet ikke kunne tale. Jeg er så tæt af lokal, de burde tænde en bokal. Eller hænge en plakat med min fjæs, er du galt. Du vil aldrig høre mig sige, kæsse tilbage. Jeg har aldrig gået, den bliver ikke siden dag. Og jeg vil slet ikke gå, for folk i min by ser det næste håb. Plus jeg gør det bedste i min by, FCK. Stadig den bedste fra det øst til det vest. Stadig den bedste fra det øst til det vest. Stadig den bedste fra det øst til det vest.